Til sidst vil jeg så lige snakke om en enkelt ting med hensyn til energikonservering. Som vi snakkede om i sidste video, så er energien konstant, eller skal være konstant, hvis man vælger tilpas små skridt. Så lad os bare tage et eksempel her, hvor vi har energien igen og tid, ikke? Og vi har valgt små skridt, så totalenergien er konstant. Det betyder nødvendigvis ikke, at potentialenergien og den kinetiske energi er konstant. Så for eksempel potentialenergien, ikke, kan fluktuere, og den kinetiske energi, se, den gør vi grøn her, kan også fluktuere. Nu skal jeg lige passe på, hvordan jeg tegner det. Men det er sådan, at fordi totalenergien skal være konstant, så er det nok bedst, at jeg lige skriver det ned her. Så det er kinetisk energi, sådan her, og det er potentialenergi, som jeg skriver som V. Og sidst men ikke mindst, totalenergien her, som er lige med kinetisk energi plus total potentiel energi. Sådan der. Og det man så kan lægge mærke til, det er, at der er fluktuationer her, for eksempel. Men for eksempel, hvis den potentielle energi er høj, så vil den kinetiske energi være lav. Så samlet set, så er den totale energi uændret. Så her er den lav, her er den høj, og så videre. Så der kan godt sagtens være store fluktuationer i både kinetisk og potentiel energi. Det var det ene punkt, jeg vil gøre opmærksom på. Så er der et andet punkt, og det er, at man kan se, som jeg skitserede det her i begyndelsen, især, så relativt kort tid efter 0, der ser man tit ret store fluktuationer, som så ligesom falder på plads og bliver mindre efter et stykke tid. Og det er fordi, at fordelingen af energi er nok ikke helt optimal, når man starter. Så der skal en hel del kollisioner til, før kinetisk og potentiel energi er udvekslet på sådan en måde, at man har nået ligevægt. Så det ser man, eller det er noget, man gør meget tit, når man kører en MD-simulering, og det er, at man ligesom smider de første punkter væk her, fordi der er store fluktuationer, som egentlig ikke svarer til ligevægt. Og det er den her første del, det er så det, man kalder ekvilibrering. Så det kommer, når I har skrevet jeres program færdigt og kører det, det er noget, vi vil gøre igen og igen. Vi smider de første par punkter væk, fordi systemet skal ekvilibrere. Det var den ene ting, jeg vil sige. Den anden ting er, at hvis vi husker, at kinetisk energi er relateret til temperatur, så det er sådan set det samme ting. Det betyder så, at hvis den kinetiske energi fluktuerer, det betyder så også, at temperaturen fluktuerer. Og mange eksperimenter, de kører ved konstant temperatur. Og så kan man så sige, at det her det er måske ikke en realistisk simulation af et konstant temperatur eksperiment. Og hvad gør man så? Ja, der er faktisk to måder at køre en molekylær dynamik simulation. Det ene er konstant energi her. Men man kan også køre en simulation, hvor man holder den kinetiske energi, eller rettere sagt temperaturen, konstant. Så skal jeg lige se, hvad farve jeg har her. Så den øverste her, det var konstant energi,
men man kan også køre en konstant temperatursimulation. Så nu er den kinetiske energi konstant. Men for eksempel så fluktuerer totalenergien og den potentielle energi. Men igen på sådan en måde, at sådan der, at når den potentielle energi er lav, så bliver totalenergien høj. Og så kan man sige, så er energi ikke konserveret. Hvordan kan det være? Jamen det, eller hvad skal man bruge? Hvad er den korrekte ting? Og det kommer lidt an på, hvad eksperiment man simulerer. Så for eksempel, hvis du har en reaktion eller et eller andet, der foregår i et lukket rum, et isoleret rum, for eksempel en isoleret flaske eller sådan noget, hvor man ikke kan udveksle energi med omgivelserne, så for eksempel en termokan eller sådan noget, så skal man køre konstant energi. Fordi du har ganske vist en temperatur her, men da du ikke kan overføre varme, så kan temperaturen i beholderen sagtens fluktuere. For der er ingen grund til, at temperaturen i beholderen nødvendigvis svarer til temperaturen udenfor. Der skal være termisk kontakt, for det kan lykkes. Det er et T her. Hvorimod, hvis du kører et eksperiment i for eksempel en åben beholder, hvor man kan udveksle energi med omgivelserne, så skal temperaturen inde i beholderen og temperaturen ude for beholderen være det samme. Men så tilfører man jo nemlig energi for at holde temperaturen konstant. Og så kan energien herinde i beholderen, eller det vi i termodynamik kalder systemet, det kan sagtens fluktuere. Okay, så det kommer an på, hvilket eksperiment man kører. I generelt vil vi køre konstant temperatursimulationer, og en af de ting, vi kommer til at snakke om, det er, hvordan man holder... det var den forkerte her. Hvordan man holder den kinetiske energi, eller rettere sagt temperaturen, konstant.